Du ligner pik, din nærmand. Hold op med at pisse mig i bukserne. Du er en lille luder. Slik mig. Jeg er din mor. Nej, gå væk. Jeg hader jer. Dumme aber. I er en værste race. Skal du snakke? Hold væk med dig. Du er din far. Nu knipper jeg dig. Din skamfulde kælling. Gå væk. De er stille. Jeg er ikke larm i banken. Vi er ligesom overvågning. Læg dig på jorden. Læg dig på jorden. Lad være. Knip mig. Jeg har sudt min pik. Jeg er klar. Jeg er klar. Kom herhen. Hvem er du? Du var skavnerald. Du har ingen chance. Det der er min shotgun. Den er 20 meter. Dødkælling. Nej, verden er grusom. Du burde skide på.